Vidste du, at du som butik eller virksomhed kan få din helt egen virksomhedsprofil på Best of Horsens? Profilen har blandt andet direkte link til din hjemmeside, integreret Facebook-side, mulighed for integreret Instagram-profil og kort med rutevejledning til din adresse. Som profilkunde kan du ubegrænset formidle dine nyheder via Best of Horsens platforme. Du kan frit oprette events og arrangementer i oplevelseskalenderen, og du kan blive en del af netværket Best Of. Teamet vil hele året rundt servicere dig bedst muligt med nyhedsformidling, løbende profilopdateringer, statistikker og resultater. Jeg får ikke at glemme eksponeringer og besøgende. Vi tilbyder dig en placering blandt de bedste i din by, altså en topplacering. Det er et tilbud, du ikke kan sige nej til.